Den indeholder så, hvordan Montana Sound Unit tilkobles en subwoofer. Hvis man ønsker mere bas, så kan man tilslutte en ekstern subwoofer. Den har en pre-out om bag på Montana Sound Unit. Den er lilla. Man sætter sit stik i, og herover på soppen, der finder man inputtet og sætter i. Efter vi har monteret vores subwoofer, så skal vi ind og sætte soundunitten op, fordi det nytter ikke noget, at subwoofer og Montana højttalere spiller den samme bas. Så vi skal have delt bassen op til subwooferen, og vi skal have delt de højere frekvenser op til Montana soundunit. For at dele sub og satellitter fra hinanden, så højttalere og sub ikke spiller det samme, er vi nødt til at lave en delfrekvens. Lige nu, der spiller soundunien alle frekvenser, man vælger i midten. Man drejer på hjulet, man finder det, der hedder speaker setup. Man trykker i midten, man finder det, der hedder cross for crossover. Lige nu står det i full band, fordi Montana soundunien spiller alle frekvenser. Men nu vælger vi så, og i vores tilfælde, der vælger vi 100 Hz, det vil sige, subwooferen spiller fra 100 Hz og ned efter. Og satellitterne på Montana Sound Unit spiller fra 100 Hz og op efter. Man kan gå tilbage ved return, og så er det sat op. Og nu er man så klar til at streame og spille sin musik fra DVD, Blu-ray eller hvad man har, og subwooferen er nu aktiv fra 100 Hz og ned efter.